Vil du have det meste ud af dine markedsføringskroner ved at lave en videokampagne, der er gennemtænkt fra strategi til upload? Så tag et videokursus fra ISOFILM Videoproduktion. Vi kommer igennem alle videoens faser. Fra en gennemarbejdet strategi med fokus på målgruppen og målet med filmen, over komposition, storyboard og idégenerering, lyssætning, lyd og optageteknik, og naturligvis en masse gode tips og tricks til redigering. Sidst men ikke mindst får du redskaber til upload og optimering på diverse platforme. Kort sagt, du får værktøjskassen fuld af praktisk orienteret viden og hands-on teknikker til at komme i gang med din næste videoproduktion. Se mere og tilmeld dig via linket.